Og en gang er spændigt også. Jeg vil ikke have hele livet. Nå, det er ikke langt. Hej! Sælger du huset? Ja, men... Jeg fandt dem på søbler. Det var mere, end jeg havde fundet derfor. Hvor er huset sidst? Ja. Kom der, Vinjen! Åh, oh, 200 kroner. Åh. Det er det bumsen, det er det bumsen. Vilje vind, følge støjt. Ja, det går til. Nu har jeg klart på mit hjem, så det er skugget nok. Åh, jeg er så vidt der. Da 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 da.